All right, ladies and gentlemen, we go straight into our third quarterfinal match. And again, what a match we got for you here. It'll be between the number 2 and the number 7 seed. First of all, the man from Belgium. He won a very, very big tournament earlier this year. The 2015 BDO World Darts Trophy. Twice a German Open champion. Come on, ladies and gentlemen, put your hands together. It's Foxy himself, Geert de Vos! And what a great debut he made. He's now ranked number 11 in the world, runner-up in 3 ranking events in 2013. Can he do better this year here in Denmark? Please welcome Pip Blackwell! Dagens event og Pip Blackwell, som selv er 7. seedet. Geert de Vos, som vandt World Darts Trophy i år. Ja, i øvrigt i finalen med Jeff Graf, vi så tidligere. Geert de Vos, som vandt finalen 10-8, efter ellers at have været noget bagud det meste af opgøret. Og så Pip Blackwell, som forholdsvis ukendt. Har vel ikke rigtig nogensinde vundet noget? Nej, inden for det seneste år har han haft nogle finaler, men ja, ikke en man har stiftet bekendtskab med i forhold til det engelske landshold, eller som sådan har været med i gamet i så forfærdeligt mange år. Nej. Det går ud fra, at du holder på de Vos? Jeg holder på at gætte det Vos, ja. Så tager jeg Blackwell. Men altså 2 spillere, som begge 2 deltog ved sidste års Denmark Open, Denmark Masters. Og ser man på de statistikker fra sidste år, så er det altså Geert de Vos, der har en væsentlig fordel. Det får også bør vinde den, ja. Og når jeg siger det på den måde, så er det fordi, at sidste år, der var Geert de Vos altså både i en semifinale og en finale ved Denmark Open og Denmark Masters, hvor at Pip Blackwell røg ud blandt de sidste 32 ved begge events, hvilket også må siges at være et rigtig, rigtig flot resultat. Geert de Vos, som i øvrigt formåede at lave nidart til Denmark Open. Godt nok ikke sidste år, men tilbage i 2009. Et år, hvor han også var i finalen, så man kan også godt sige, at han har rimelig gode bekendtskaber med dansk grund. Altså er han en klassespiller? Ja, det må man sige. Du har jo også stiftet bekendtskab med ham igen. Du har jo været med ved
Han er med. World Cup, Han var så ikke med sidste gang rent faktisk. Belgierne har lidt sjovt udtalelsessystem, så han var ikke med på deres hold. Og det kan selvfølgelig være meget interessant, og specielt når han er så god en spiller, som han er. Jeg ved, de har lavet op på deres system af samme grund. Ja. Det kan man så af gode grunde godt forstå. De havde de 4 øverste på deres ranglister. Efter han ikke spillede så mange stævner i Belgien, så var han ikke blandt de 4 øverste. Og så kommer han ikke med på deres VM-hold. Sådan kan hvis udtalelser jo nogle gange være så hårde og barske. Det er udtalelser næsten altid. Ja, og det ved du nok bedre end nogen anden som damelandstræner. Du har jo om at skuffe nogle spillere igennem tiden i forhold til landsholdet. Ja, men det er en del af det at være landstræner jo. Man gør nogen glade, man skuffer nogen. Og her er en lidt alternativ vej at Pip Blackwell på de 90. Viser altså Røde Bull for at bringe sig foran 1-0. Get de Foss har omvendt nu chancen. Op i dobbelt 20, så er det altså ned i dobbelt 10. Så spørgsmålet, hvordan han vælger at gøre med de 50. Dobbelt 20. Ja. Og det var vel i virkeligheden lige efter bogen. Fuldstændig. Det kan være, han overrasker os. Så har han altså gjort det hårde arbejde med at bryde Get de Foss udlægger, og så gælder det vel om, når det er, man har brudt modstanderens udlægger, kunne gå ind og så virkelig lave en god score. Det gør han ikke helt her, nej. Men hvad betyder det at vide, som i Get de Foss tilfælde? Lad os nu sige, at Pip Blackwell han har gået ind og lavet en rigtig, rigtig god score. Hvad det betyder lige at få sådan ind i smasken, efter man har fået brudt sit udlæg? Det lægger jo pres på dig. Især når de har tabt dit eget udlæg. Og det hjælper ikke meget. Nej, ikke just. Det er jo det her med psyken og momentum, hvor man jo gerne, ja det er jo lidt forskelligt i forhold til hvad man snakker med, men de her 70-80% af dartsporten, der foregår op i hovedet, man kan så sige, det er af gode grunde svært at måle lige præcis hvor meget. Ja, der er dem, der forstår det er 20%, og så dem, der forstår det er 80%. Så. Ja, det er et vidt spænd, men her med en 180 til Pip Blackwell. Men ikke desto mindre, så er det mentale altså en væsentlig faktor for, at man kan spille dart på et højt niveau. Ja, vi bruger rigtig meget tid på landsholdene med at arbejde med det mentale. Ja, jeg mener også, det er damelandsholdet, der er tilknyttet en mental træner. Alle landsholdene er tilknyttet samme mental træner. Jeg ved, herrerne er også begyndt at bruge ham, men vi bruger ham rigtig meget. Og det er på landstrænernes initiativ, eller hvordan er det foregået? Det er på vores initiativ, så selvfølgelig værksætter de udvalget, men ja. Vi har haft 3 samlinger med mentaltræneren foreløbig, og har planlægger det 4 nu. Så fik vi det med. Her var Pip Blackwell skal forsøge at spille sig ned for 100. 140 er det selvfølgelig, men med de første 2 pile var der altså 100 tilbage. Blev lidt akavet, sådan som de sad i skiven. Ja, det var også går Bull her, så skal ned en 17 for efterladet dobbelt 20. Triple 15 nu. Bull. Og Bull, som du siger, Henrik. Vi har altså haft en del forsøg på den allerede. Dog er der ikke nogen, der er løbet afsted med den endnu. Til gengæld så er der et andet rødt felt, de kan ramme her ved Get de Foss, der bringer sig tilbage i opgøret 1-1. Bryder lige så Pip Blackwells udlæg. Og så er vi altså tilbage ved scratch, kan man sige. Altså det tredje kvartfinale opgør, vi har gang i lige nu, hvor det første det altså var engelsk Glenn Durant mod hollandske Patrick Moralissen, hvor Glenn Durant han i overvisende stil, må man sige, vandt opgøret, altså klar til semifinalen, hvor han vil møde Daryl Fitson, der slog Jeffrey de Graaf i det foregående rigtig spændende opgør. Og den sidste kamp, Brian Robson mod Jamie Hughes.
ja, Jamie Hughes, som er en af de her sjove spillere, som repræsenterer den danske klub, Esbjerg-klubben Kælderen. Kælderen, som altså har gode forbindelser i forhold til mange af de engelske spillere, og har været med til at fremme rigtig, rigtig meget i forhold til det her stævn, har trukket en masse af de engelske topspillere med herover. Så store roser til Kælderen Dartklubben, som virkelig har... Edon Marti. Ja, der er lige nogle små fejl i grafikken igen her. 80 er det altså tilbage for Gert DeVos. Går formentlig en triple 20. Han går højt. Så skal have endnu en høj 20, og så er det altså op i dobbelt 20 nu. For bringe sig foran 2-1 lige præcis. Et beskedent udlæg her af Gert DeVos, hvor at Blackwell han altså modsat har lagt god afstand her i starten af fjerde sæt. Han fortsætter. Og det gør Gert DeVos altså også med de lidt mere beskedne scorer. Og vi... Ja, hvad siger du, Henrik? Det er lidt skuffende, at vi ikke har nogen danskere blandt de 32 bedste. Ja, jeg synes, vi kan vel godt, når det er, man nævner Jamie Hughes, der repræsenterer den danske klub Kælderen, så kan vi vel godt lige med en vis god vilje, siger han repræsenterer Danmark i dag, nu hvor at vi ikke har det helt store grund til at vifte med Dannebrog. Så har vi faktisk en Ja, vi har en Darius Labanauskas, der også repræsenterer Esbjerg Dartklub, men heller ikke en dansker, en... Ja, han er... Så vidt jeg ved, så er han fra Letland. Jeg sidder og bliver i tvivl, men det... Han er estlænder eller letlænder, ja, det er rigtigt. Og der var bud efter den, må man sige. Han får en tur mere. Ja, ellers så skal det også bruge lidt flere pile for at lukke de 236, spiller det ellers fornuftigt ned her. Så er spørgsmål Pip om... Det lyder lidt sjovt at sige Pip i virkeligheden, men om Pip Blackwell han kan udligne til 2-2. And shot in the fourth leg. Pip Blackwell. Fifth leg is clear to Robin first. Og så noget alternativt skifte af Gert DeVos. Man kan sige, at der gik lidt pip i den i forhold til... I forhold til det nedspil.
Så undskylder vi altså lige. Der var lige lidt bøvl med kommentatorlyden, men vi er tilbage igen. Her var det også han Spiller sig ned på 40. rigtig fornuftigt ned på 40, ja. Blackwell, som kun kan håbe på at komme tilbage igen på de 164, hvor at Gert DeVos han nu altså har muligheden for at bringe sig foran 3-2. God sidst. Det er lige netop det, han gør. Godt skiftet af Blackwell. Et knap så godt skift af Gert DeVos fra 23 til 1 til gengæld. Og så er det vel i virkeligheden nu Blackwell, han for alvor skal ind og have fat i en god score, Henrik. Ja, den er, han skal i gang. Det er ved at være sidste chance. Og det er på rimelig fornem vis indtil videre. Mange spillere, som nok starter i triple 19 på de 271. Eftersom det giver en bedre mulighed for at efterlade en lukker. Det er rigtigt. Rigtig godt svaret tilbage af belgiske Gert DeVos, som altså sidste år var både i en semifinal og en finale. Og som jeg har skrevet i en optakt i forhold til weekends event, så er spørgsmålet altså, om det i weekend skal sige trip-trap-tasko for Gert DeVos, som han kan gå trin videre op i forhold til en semifinal og en finale og løbe af med en sejr. Det tror jeg ikke. Ja, det tror du ikke her, hvor Blackwell bringer balance i opgøret til 3-3. Endnu en 3-3 og endnu et udlæg mod Bull. Ja, vi får altså spænding for alle pengene i det her opgør. Og så har P. Blackwell altså chancen for at tage udlægget her i det sidste afgørende sæt. Og det gør han. Ja, det begynder at blive halvdyrt for min sodavandsregning, hvis det er din favorit, der skal vinde hele vejen. Ja, det ser skidt ud, Daniel, det gør det. Lad os nu se. Der er ikke meget der. Ej, en ganske beskeden start af P. Blackwell her, og det gælder vel i virkeligheden om at hente trippel med hver gang, når man har udlægget. Man kan sige, så skulle du jo gerne få muligheden for at lukke 15 dart, og så er det jo meget svært for dine modstandere at bryde udlægget. Endnu ringere for DeVos. Ja, kun 25. Det er på ingen måde godt nok for den ellers så rutinerede belgier. Sådan. Ja, her hvor vi ser publikum, det er en rigtig god stemning, der er både i salen nu her og generelt har været det hele dagen. Hvor vi også tidligere har haft showkampe og i forhold til forskellige kendte esbjergenser og sportsklubberne i Esbjerg. Og P. Blackwell, skal du gå ind og lave 180 igen? Det er lige præcis! 280'er i træk. Og så ser det rigtig svært ud for belgiske Gert DeVos. Og Daniel Tybel. Og mig, ja. Og så behøver han jo ikke engang gå bullvejen. Det gør han så heller ikke med triple her. Fremragende spil af P. Blackwell. Fantastisk slet. Var det en 11 darter? Det er faktisk lige præcis, hvad det var. Afslutter opgøret med en 11 dart og vinder opgøret 4-3. Og er altså klar til semifinalen, hvor han enten kommer til at møde engelske Gary Robson eller lige så engelske Jamie Hughes. Vi er tilbage med det sidste kvartfinale opgør i mændenes række lige om lidt.